Kære konfirmander, hermed en hilsen til jer fra mig. I skal vide, at jeg tænker på jer lige nu. Vi er i en meget alvorlig situation, og meget er uvist. Vi ved ikke helt, hvad der kommer til at ske. Det er en ny virkelighed, vi lever i. En virkelighed, hvor vi alle skal stå sammen. Og det gør vi ved at holde afstand. Og ved for eksempel at sende hilsner til hinanden på den måde, som jeg nu gør til jer. Den nye virkelighed kom pludselig i sidste uge. Onsdag aften, da statsministeren stod frem på TV for at meddele, at Danmark er lukket ned. Og lige præcis for jer, så er det jo skolen, der fylder mest. Og så er der selvfølgelig også konfirmandundervisningen. Vi er alle sammen ramt, på den ene eller den anden måde. Alles hverdag er ramt, og dermed også jeres. Jeg håber, I alle sammen har det godt. Der er måske gået meget TikTok og YouTube i den, og det skal der også være tid til. Ja, i denne tid skal I absolut gøre ting, der gør jer glade. Men I skal selvfølgelig også passe skolen. Lige nu så står jeg her i konfirmandstuen, stedet hvor I normalt ville sidde på alle stolene, og vi ville lave forskellige ting om et givent emne. Ja, også her er der lige nu en ny virkelighed, som vi alle skal forholde os til. Som udgangspunkt så er der ingen lektier eller opgaver lige nu fra mig til jer. Skulle nedlukningen blive forlænget, så står vi i en ny situation. Og så må jeg, og så må vi tage den derfra. Det I kan gøre nu, det er selvfølgelig at sige trosbekendelsen og bede Fader vor. Sådan som vi har gjort det ved hver undervisningsgang. Men særligt nu kan de være gode at have med sig. Så lad os sammen bekende vores kristne tro. Vi forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden. Født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet. Nedfaret til dødsriget på tredje dag, opstanden fra de døde. Opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Lad verden ej med al sin magt os rokke fra vor dåbes pagt, men giv at al vor længsel må til dig alene stå. Og lad os sammen bede Fader vor. Fader vor, du som er i himlene, helligt vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Kære konfirmandforældre, en lille opdatering til jer, som egentlig ikke siger så meget, desværre. Jeg følger intenst med i myndighedernes udmeldinger om statens coronatiltag. Særligt de forskellige tiltag, vi skal gøre i kirken, som har betydning for deltagerantal osv. Lige nu, der er alt uvist. Kan vi gøre, som vi har planlagt indtil nu? Eller vil alle de nuværende regler også gælde den 8. maj?
og dermed får stor betydning for konfirmationerne. Jeg må bare sige det, som det er. Jeg ved det ikke. Men så snart jeg ved noget, så er I absolut de første, der vil få besked herom. Så kære alle sammen, kære konfirmander, konfirmandforældre, konfirmandfamilier og alle andre, alt godt til jer. Pas på jer selv og hinanden.